Mit navn er Helle Juhl, og jeg arbejder som uddannelseskoordinator i Arkil-koncernen, som er en entreprenørvirksomhed. Vores kontakt her til Kursuscenter Middelfart er egentlig kommet sådan ret sporadisk. Vi har fået en aftale med en af konsulenterne, som tilfældigvis kom forbi vores hus en dag og synes det kunne være en god idé, at vi kiggede her forbi Middelfart Kursuscenter, for vi synes omgivelsen her er helt fantastisk og danner de rammer, som vi har brug for. Vi går rigtig meget op i, at vores medarbejdere skal ud i naturen og løse opgaver ude, såvel som inde. Personale her er vi jo meget, meget begejstrede for. Der er stor service. Der er uanset næsten hvad vi har brug for, så får vi vores ønsker tilgodeset, så det er super godt. Omgivelsen indendørs er super gode. Der er de lokaler, vi har brug for. Der er nogle gode rummelige lokaler, som også er meget væsentlige, i og med at vi laver mange praktiske øvelser, så det er vigtigt for os, at vi kan være der. Om aftenen, når vi skal hygge os, er der i kælderen nogle fantastiske rammer, gode møbler og mulighed for at spil af forskellige art. Boligerne, vi bor i, er rigtig fine. Der er nogle super faciliteter, der er gode værelser, gode størrelser, der er fine toiletforhold og en super opholdsstue, hvis man skulle have brug for det. Så Middelfart Kursuscenter kan jeg varmt anbefale til andre. Jeg synes, det er et rigtig dejligt sted at være. God betjening, god service, gode omgivelser.